Ihr sucht euch ein paar Zitate aus, die ihr irgendwie interessant findet. Und dann werdet ihr darüber reden. Altså det er meget inddragende, sådan, altså vi har en del mundtlighed, altså fordi man skulle tro umiddelbart, at der vil være en masse at læse, men jeg synes, at lærerne gør meget for, at vi altid sådan, får talt en masse, hvilket hjælper meget til at gøre det til noget, also så det sidder normalt i munden på en eller anden måde, ikke? Sehr viele Gedanken über die Reise und die Heimat. Ja. Und was mit dir? Ja, ich habe auch, oder Wechseltag hat auch mir gut gefallen. Min undervisning er meget vekslende, der er mange forskellige arbejdsformer, og vi kommer til at prøve en hel masse, og så synes jeg også generelt, at lærerne er gode til at også være, altså ikke kun at lære os, men også være engageret i vores læring. Jo, altså jeg har været på et sprogkurs på Goethe, alt betalt. Og det har givet mig utrolig meget, og jeg har mødt en masse nye mennesker, som også er interesseret i at lære tysk, og vi havde ligesom, selvom vi havde så mange forskellige kulturer, havde vi det, at vi ville lære tysk til fælles. Så det har givet mig utrolig meget, både personligt, men også generelt bare tyskkundskaber og være i Tyskland og snakke tysk. For det så er der selvfølgelig de Goethe på, man kan tage her på stedet. Så man ligesom har noget officielt på, at man godt kan snakke tysk. Goethe er også et andet program, som de kører, hvor vi har en debatkonkurrence, hvor altså, vi starter i hvert fald ud med at skulle debattere mod finnerne. Og det spændende er jo, altså, selvfølgelig er det på tysk og det hele, men det er samtidig en debat, hvor vi går ud fra, at det kan være hvilket som helst emne. Så vi lærer at tale tysk, men også samtidig med, at vi gør noget, som interesserer os på en måde, som vil have interesseret os lige meget, hvilket sprog det var. Tysk på MG, det er spændende, og det er meget lærerigt. Og så er der rigtig mange gode faglige kompetencer. Ja, jeg synes, det er meget interessant at have tysk. Jeg kan godt lide sproget. Heiraten, Kinder, Arbeit, Geld verdienen, am Wochenende feiern, ausschlafen und weiter im selben Beruf bis zur Pensionierung. Ja, alle tre vi overvejer at have tysk på engelsk. Jeg tror, det har meget at gøre med, at vi kan bruge det ude i den virkelige verden. Der er det meget godt at kunne tysk. Og samtidig så er det også et godt sprog at leve op til A-niveau, da der ikke er så mange, som der egentlig kan tysk. Så når man så kan det, så kan man, som Katrine siger, bruge det i sin hverdag og på de mulige jobs, der er i verden. Meinung ein ideeller Sportler? Ich finde, dass ein ideeller Sportler. Vi er 7 elever fra 2. A, der skal afsted til sådan en mediecamp nede omkring Kiel, hvor vi skal være sammen med nogle elever fra Polen og Litauen og Finland og nogle andre tyske skoler og sådan noget, hvor vi skal lave nogle mediefagsproduktioner, hvor vi samtidig snakker en masse tysk og får nogle faglige kompetencer dernede i sproget og også forhåbentlig nogle sociale relationer og sådan noget.